Hej, jeg har valgt at øh, besvare etteren af disse problemformuleringer, hvordan nationalismen kommer til udtryk i Danmark. Først skal jeg besvare, hvad nationalisme det er. Nationalisme det er, der er to grene inden for det, kan man sige. Der er en fransk inspireret, og så er der en tysk inspireret. Den fransk inspirerede, den er meget territorial. Det handler om at afgrænse landet meget, kan man sige. Det har ikke så meget med historie og kultur at gøre. Det er med til at ekskludere nogle mennesker. Blandt andet så var det i Frankrig ulovligt, og under den her nationalisme udbrud, så var det ulovligt at tale bretonsk. Og det er jo naturligvis et sprog, som de snakkede i nogle områder i Frankrig. Og de her minoriteter, jeg ved ikke om man skal sige, at de blev undertrykt, men de blev i hvert fald påvirket af majoriteten. De blev nødt til at indordne sig under forholdene for at være en del af Frankrig. Den tysk inspirerede derimod, den er baseret på et lands historie, en, hvad skal man sige, en fællesskabets historie og kultur. Derfor må man gerne snakke forskellige tysk, have forskellige dialekter, have forskellige traditioner, men man havde ligesom et fællesskab, og det var landets øh, historie. Øh, Hvordan nationalisme det kommer til udtryk i det følgende uddrag, som er Dansk Folkepartis principprogram, der vil jeg lige vise jer det ved at gå ind på det. Det vil jeg selvfølgelig vise som noter, hvis det var en eksamen det her. Der står, at landet bygger på den danske kulturarv, og dansk kultur skal derfor bevares og styrkes. Med det så siger de, at det er tysk inspireret. Vi prøver at bevare det, som vi allerede har. Vi vil ikke blandes ind i andres kultur. Vi vil ikke have, at andres kultur skal forstyrre vores, kan man sige. Herudover så står der i første linje også, at kulturen den består af det danske folks historie og sprog. Der er flere ting, men det er de to, som jeg hæfter mig ved. Sprog, det er noget, som altid har været vigtigt for os danskere. Vi er godt nok forskellige dialekter, men sprog, det har været meget vigtigt. Derudover så er det danske folks historie også vigtig. Vi har også Dannebrog, som altid bliver fremhævet i videoer, hvor så man gerne skal føle sig som dansker. Danmarks flag faldt jo ned i, var det Estland, man sagde, i 1300-tallet, og det er en myte, som vi i Danmark har, som ligesom er noget historisk, som vi hæfter os ved, og det er med til at gøre os danske. Til sidst så vil jeg lige fremhæve det, som der står i Dansk Folkepartis principprogram, og det er, at Danmark er ikke et indvandrerland. Her er vi meget ekskluderende over for at tage folk ind, som måske har det svært, hvor de kommer fra. Det kan ske, der er folk, der kommer fra lande, hvor der er krig, eller de simpelthen bare prøver at finde et sted, der er bedre, end hvor de selv kommer fra, og det vil de ikke have, fordi de mener, det forstyrrer vores nationalfølelse, hvis det er sådan, vi bliver forvandlet til et land, som er multietnisk. Jeg synes, det er racistisk. Det er da selvfølgelig. Jeg synes, at de ligger lige på vippen til, om det er racistisk, eller om det egentlig bare er en nationalfølelse, de har i Dansk Folkeparti. Her til sidst skal jeg lige diskutere de positive og negative sider, der er af nationalismen. Blandt de positive sider i nationalismen, der vil jeg helt klart sige, at fællesskabsfølelsen, den er rigtig, rigtig væsentlig. Øh, Det, at man står sammen som en enhed, styrker en nation. Hvis hver enkelt skulle stå alene og stå oprejst for sig selv altid, så vil man nemt blive nedlagt. Men har man en kæmpe gruppe i ryggen, som støtter en, så er der altid en vej frem. De negative sider lige omkring det her punkt, det er selvfølgelig også et sted som Tyskland med nazismen. Der synes jeg helt klart, at Hitler han brugte den her nationalfølelse på en negativ måde. Han forsøgte at simpelthen lukke landet for andet, og den der racefølelse, som han ønskede, at folk
eller den race, som han ønskede, skulle være hellig, eller hvad man skal sige. Det gjorde også, at jøder og homoseksuelle og sådan noget lignende blev ekskluderet, og det udløste jo så 2. verdenskrig, som naturligvis ikke skulle ske igen. Så man kan også bruge det på en dårlig måde. Nazismen er selvfølgelig også et, hvad skal man sige, et eksempel, som man har lært af, og der er ikke mange, som vil falde for den igen. Dog har jeg set en film, der hedder Die Welle, Bølgen, som egentlig er et skoleprojekt, hvor sådan det egentlig går galt, og man kan se, hvordan folk de hurtigt bliver draget af det her fællesskab, man kan skabe. Det er sådan set nogle af de både positive og negative sider, der er ved nationalismen.